Hej folkens. Her er lige et screencast af, hvad jeg sagde til holdundervisning sidste gang, om hvordan I skal give hinanden feedback i grupperne. Til næste gang, der skal I uploade et tekststykke på maks 2400 anslag, det vil sige maks en side, og I skal uploade det i jeres grupper under Group Discussion Board. Deadline for det her er senest torsdag den 23.3., altså på torsdag. Og den er sat til om de her 3 dage, sådan så jeres medstuderende kan få lejlighed til at arbejde på det om fredagen og ikke er nødsaget til at tage weekenden i brug. Tekststykket skal være redegørelse, og så skal I give feedback til hinanden på den måde, at I hver læser 2 tekster og uploader feedbacken på Blackboard. Her er en oversigt over, hvem der giver hvem feedback. Først er der her en oversigt over Mimis-grupper. Der giver Michelle og Pernille feedback til både mig og Karoline. Mig giver feedback til både Karoline og Kirsten. Karoline giver feedback til både Kirsten og Karoline med C, osv. Og her er oversigten over mine 2 grupper. Hvorfor overhovedet bruge tid på de andre, kan man jo spørge, lidt egoistisk, men også forståeligt. Og det skal man ikke kun for at være en god medstuderende og give feedback til de andre. Man får selvfølgelig også selv feedback, men endnu mere vigtigt er det, at man faktisk lærer rigtig meget ved at give feedback til andre. Man tilegner sig først kriterierne for alvor, når man selv anvender dem aktivt. Den feedback, I skal give, afhænger af der, hvor vi er i skriveprocessen og altså teksttypen. Sidst vi gav gruppevejledning, der talte vi om globale emner. Det var generelt set om problemformulering, generelt set om grundlaget og den overordnede disposition. Nu er vi kommet lidt længere, taler om skriveprocessen, giver feedback på egentlige tekststykker. Og til sidst så kan vi drøfte mere lokale emner, som sprogfejl, detaljer og formalia. Men nu er vi altså her, hvor det vi skal forholde os til er egentlige tekststykker, hvordan er strukturen, vidensbrugen, argumentationen osv. Altså alle de kriterier vi kender for, hvad der udgør en god redegørelse. Så 3 gode råd, når man giver feedback. For det første er det vigtigt at prioritere sin feedback. Det kan være vanskeligt for den, der modtager feedbacken, at holde tungen lige i munden og vide præcis, hvad den, der giver feedbacken, havde tænkt som det vigtigste. Derfor skal den, der giver feedback, give få samlede kommentarer. Feedbacken skal være specifik. Det gælder både den positive og negative feedback. Det er ikke så svært med den negative, det plejer vi at gøre. Vi kan fint udpege mangler og fejl og ting, vi ikke forstår. Men man ved faktisk, at man lærer rigtig meget af også at få positiv feedback. Men den skal være lige så specifik. Så i stedet for at sige globalt, for eksempel, det er et rigtig spændende emne, jeg synes du skriver godt, så siger man også der, her på den her linje, der kan jeg rigtig godt lide den måde, du fremstiller sådan og sådan, og det kan jeg, fordi sådan og sådan. Feedbacken skal også gerne være handlingsorienteret, og det vil sige, at man kommer med konkrete handleanvisninger, anbefalinger til, hvad man kunne gøre. Så her, der kunne man gøre sådan og sådan for at fremhæve det og det. Og det er meget mere anvendeligt, og det lærer man mere af, i stedet for bare at få påpeget, hvad der ikke virker og hvad man mangler. I skal tage udgangspunkt i læringsmålene, altså de kriterier, der er oplistet i studieordningen for, hvad en god redegørelse er. Og de kommer her. Der står, den studerende skal kunne gøre rede for tilegnet viden inden for det valgte emne, henholdsvis den valgte problemstilling, ved kumulativt at vise lige netop tilstrækkeligt kendskab til litteraturgivende tilgangen til faget. Det handler altså om at kunne vise kendskab til faget, at vise systematiserende og sammenlignende kendskab til
tilgange, at kunne diskutere styrker og svagheder ved de her tilgange, og også diskutere styrker og svagheder ved deres begrundelser og grundlag. Alt det her kan I ikke gøre på en side, men det er vigtigt at holde sig for øje, både som den, der giver feedback, og den, der skal modtage den, og altså skrive teksten, at det er det her, der i studieordningen anføres som kriterierne for, hvad en redegørelse bør bestå af. I skal så uploade jeres kommentarer ind under gruppens discussion board, og uploade de 3 vigtigste kommentarer. Og her der skriver jeg kommentarer/anbefalinger, for det vil være rigtig fint, hvis I kunne komme med konkrete anbefalinger. Påpege, hvad der er godt eller dårligt, og så skrive, hvordan man kunne gøre, hvordan man kunne forbedre osv. Det handler netop om at være specifik og handlingsorienteret, og her har jeg et par eksempler. For eksempel kan man sige, at man godt kan lide, at man på den her linje eller linjer viser systematiserende kendskab, men det kunne stå endnu skarpere, hvis forfatteren gjorde X, Y og Z. Det kan også være, at man finder et sted, hvor forfatteren viser et rigtig stort overblik over litteraturens tilgang til faget, og at man kunne bruge noget af den skriveteknik eller den præsentationsteknik andre steder. Så når alle har løst deres opgave, så vil det altså sige, at I hver har modtaget feedback fra 2 medstuderende, og det er rigtig vigtigt, at I gør det her, for det bliver grundlaget for gruppevejledningens diskussion næste undervisningsgang. Vi ses på mandag.